Okay, kom lad os bare begynde. Vent lige, vi skal lige præsentere os. Jeg var lort. Jeg hedder Laurits Vintervigsø. Så skal jeg ikke sige hunden og blive taber. Bor på Nørrebogade nummer 86. Kom og besøg mig, hvis jeg har lyst. Ja, så venter vi bare. Nå, okay, ja. Jeg har også en anden kanal, den hedder Stor 3 ud 10 3. Hvis I nu ser nogle af mine andre videoer. Skal vi gå? Du har jo allerede en kanal til formen. Perfekt. Nå ja, og det bliver jo første episode og første video. Jeg er så nervøs, Eller hans. at jeg bliver nødt til at sige Herming for fanden. Okay, kom så. Ja, hvad for lige skal vi tage? Vi tager den der. Den der? Ja, Den har vi spillet. ja, så rulle lidt ned, ikke også? Lad os tage en eller anden tilfældig. Tag den der. Timis. Nej. Det er Herming. Så Herming, nu skal vi ud og yes, jeg får ikke en Herming for helvede, ja. Herming, kør nu, Herming! Damn! Og nu bliver han med. Let der lige noget der. Jeg skal prøve det som det noget. Vent! Der er noget dybt. Ned med dig. Men stor klok. Okay. Hope with jumping. Nå. Okay, ja. Jeg elsker at gøre sådan her. Og når I skal bare lige vide, det er mig og Lars, der sådan styrer, altså jeg styrer han styrer piltasten, jeg styrer mellemrum, central og Z og C og der. Herming for fanden. Hvor er Herming? Ham skal vi da med. Hey, det er Herming! Åh, Herming, det er sådan en skyld. Altså, Vi dræber Herming! Vi dræber nu Herming! Vi dræber bare ham der. Fordi det er din fætter. Der var John. Lige penis. Desværre hun er stiveren. det er derfor, hvis I kaster lidt underligt, så er det fordi, at det er mig og den hedder Lars, der sådan styrer forskelligt. Ja, det var en af mine bedste venners tvilling. Det er Julian. Jeg prøver lige igen. Jeg kan se. Vi tager lige igen. Hey, lad os prøve at kaste over tilbage til den her Okay, bare. huja! Nej, 3, 2, nej. Lars, 3, 2, Nu, øjse, øjse. Nå, 3,
3, 2, 1, nu. Vi gør det 3, 2, også. 1. Nå, hvad siger I så? Nu har jeg nu prøvet lige det også. Tror vi skal dræbe ham? Og så skal vi lige i gang med at dræbe Johnny her. Det er jo bedre. Der er Herming! Så det sidste kast. Der er Herming! For helvede, Herming. Det er sådan en pæn. Herming for fanden. Herming. Herming. Ja. Okay. Nu skal lige ned og købe 2 lynlås. Vi skal lige se det der igen. Vi tror lige, vi rammer den der igen. Ja, vi er pænish. Og så med John. Godt nok ikke ungen. Okay, woo! Små taber, man. En kan skid. Jeg fandt en fod! Jeg angriber den. Holy shit, man. I glemte noget. Vi vandt. Jeg elsker whipswing nogle gange. Tænke. Præsent, okay. Jeg presser. Det virker bare ikke særlig godt. Nå, nu skal vi med hovedet nedad først. Man kan også godt bare gøre det med røven. Så går det også meget bedre, ikke? Okay, vi tager hovedet ned. Sådan. Det er sgu da ikke en skid at tage hovedet ned først, man er I dumme eller hvad? Så. Dem der lort, det er også fint. Herming, nej! Herming! Kom og hjælp! Herming, for helvede! Kom og hjælp! Herming! Herming! Er du Herming derovre, der hænger med hovedet nedad? Herming, for helvede. Herming! Hvor er Herming? Jeg fanger den Herming! Au for helvede, Herming! Au for helvede, Herming! Herming! Herming, kom tilbage! Herming! Nå. Den tager vi lige igen. Herming! Hovedet nedad først, okay. Nej! Eller måske bare på. Herming, det er sådan. Min hat! Nå, ja. Det er også bare dejligt at hænge her og hænge ud. Herming, jeg vil så fisse til dig. Hvis du godt til varme. Herming! Det er din mor! Jeg håber lige, vi tager den igen. Så lige i numsen. Prøv lige, vi tager den igen til. Hvad så, Herming der? Hvad sker der? Jeg synes, du ser lidt bleg ud. Hvorfor ser du ikke bare her, og så trækker du op en gang til mig? Du kan også tage forfra, ikke? Det er din far! Måske skal vi bare lige lade være med det der. Jeg synes ikke, det går så godt lige, fordi... Så er der gået 9 minutter der, så stopper vi ud. Ja, selvfølgelig gør det. For helvede, Herming. Det er din Ja, din onkel John. Onkel John skal altid hjemme. Nu får jeg til mit hoved, det går ud over. Det er det eneste, jeg har. Nu også mit ben. Jeg tror, hvis jeg er en handicappet, mit ben sidder om bag nakken på mig. Og jeg har en knivstik, der gennem min... Nej! Du skal dø, fordi du gjorde det mod mig. Ned med dig, sparker dig i numsen. Ned. Ned! For helvede, Herming, det er som det, nej, vent, jeg kan godt. Nej, jeg kan ikke. Nej! Nej, smart idé, jeg er så weak. Nå. Au! Men det var også slutningen til den her episode. Vi ses, skal vi ikke? Ses!